Denne medalje er hørt til de lidt ældre litterære udmærkelser i Danmark. Den er grundlagt en gang i 1930'erne og er grundlagt med et formål, som den stadigvæk understøtter, nemlig et samarbejde mellem det, der var det eneste universitet i Danmark på det tidspunkt, Københavns Universitet, repræsenteret med professor Wilhelm Andersen, og Det Kongelige Teater, formentlig repræsenteret ved den store skuespiller Holger Gabrielsen. Det grundlagde altså Holberg-samfundet, men også Holberg-medaljen, som vi så nogenlunde regelmæssigt, hvis der ellers var penge i kassen, har kunnet uddele siden da. Lokalet, vi er i her, er, som alle er blevet klar over, der er gået herind, en del af det, der hedder Admiral Gedesgård. Og jeg kan lige fortælle jer, at da englænderne i 1807 bombede og skød efter, som midte bombardement og skød efter spiret på Frue Kirke, som jo aldrig blev rejst sidenhen, så bombede de jo hele kvarteret her, næsten helt op til det, der nu er Rådhuspladsen. Men bombegrænsen gik imellem Borgs Kollegium, som ligger derinde, og Admiral Gedesgård, som overlevede bombardementet. Så det er den første gård, der har overlevet, og senere, det gjorde så altså også Regensen og Frue, og Trinitatis Kirke, Rundetårns Kirke osv. Så det er altså grunden til, at den her gård har ligget her så langt tilbage, så at Holberg har kunnet færdes her som lærer for Admiral Gede, en meget indflydelsesrig mand. Se, medaljen er sådan, at den altså uddeles hvert år 3. december, det vil sige god tid forinden, men den overrækkes 3. december. Den har 2 bestanddele. Dels er den faktisk en medalje, hvad der ikke indtil videre er helt indlysende om en række andre priser. Den er ovenikøbet, det kan I jo bede om, hvis Henning vil vise den frem på et senere tidspunkt, at få lov til at se medaljen. Den er i hvert fald et smukt stykke medaljørarbejde, som er fremstillet eller lavet, skabt af Ivan Malinovskis far, som var medaljør og i øvrigt også skulptør. Det er en meget smuk medalje. Der er Holbergs portræt på den ene side, og der er en laurbærgren med nogle bær, der burde være gule, hvis man farvegav dem, på den anden side. Og så står der på den for ånd og tanke. Og der har du noget at leve op til. Og derudover får man så sit navn graveret ind i kanten af medaljen. Men derudover følger der altså 60.000 kroner med i prisen, og lidt slukket er det sådan, at de går som alt andet bare datamatisk ind på en konto, så jeg håber, du vil. Det var ikke noget. Jeg ville hellere give dig 60.000 kroner i 1.000 kronesedler, men sådan er det ikke længere. Se, nu får I 2 minutter til at tage noget og drikke, hvis ikke I har gjort det, og derefter beder jeg hende om at komme op og stå heroppe. Og da det er mig selv, der skal holde talen, så vil jeg stå ved siden af, og så tager ellers arrangementet sin begyndelse. Men der er lige 2 minutter til at forsyne sig med noget drikke. Og nu beder vi om, at en benovet stillhed vil sænke sig over forsamlingen. Og så lyder begyndelsen sådan her. Kære Henning, det komiske skal man ikke spøge med. Det er om noget en sag for eksistensens alvorsmænd, skønt jo nok på en lidt underfundig måde. De komiske har gaver, som alvoren og det egentlig tragiske ikke besidder. Det vidste om nogen Ludvig Holberg, hvis medalje du i dag modtager for din seneste roman, Klompens Rejse. Halløjsa! Ja, så var jeg her. Nåede det lige til tiden, tror jeg. Hvor er gode Mortensen? Ud med dig. Hvor er jeg hørte jo. Hvad? Ud med dig. Er det dig? Du må gøre her. Ud med dig. Jeg står derovre. Jeg vil bare så gerne lige give ham en rose. Han har jo skrevet en bog om mig. Ikke tale om. Ikke tale om. Må jeg ikke bare lige give ham en rose? Nej. Du laver alt for meget spektakel. Det er et højtideligt ordentligt sted. Her står jeg. Jeg er professor. Der står en påagtet forfatter, som skal tage sig alvorligt. Der står en dybt
værdig forsamling af Danmarks fremmeste mænd og kvinder. Og så kommer sådan en klovn som dig og forstyrrer det hele. Der er vist ikke andet foran, at du siger tak for besøget, eller vi siger det, og så ud med dig. Nej, du vil ikke. Hør, hvad jeg siger. Ud med dig. I fortællelsen til sit første levnedsbrev skriver den aldrende Ludvig Holberg om sin livsfortælling. Jeg er bange for, at man skal sige om mig, at jeg har skrevet om den spanske adelsmand Don Juan, som tog til Rom og hvilede sig der nogle dage, hvorpå han med største ære vendte tilbage til sit fædreland. Fremstillingen af sin egen livshistorie samler Holberg under det latinske ord nugas, eller nuge, der betyder ubetydeligheder, og som forfatterinden Charlotte Gautier senere i århundrede brugte som titel til sine erindringer, Mit ubetydelige levnedsløb. Den Don Juan Holberg på komisk måde spejler sig i, har ikke det mindste med Molière, Mozart og Kierkegaard at gøre. Han er og bliver en mand, der rejste fra Spanien til Rom, hvilede sig der i nogle dage og vendte tilbage til sit fædreland med største held. Mere ved verdenshistorien ikke om denne helt. Der er intet forbilledeligt eller stort at berette om ham, og alligevel åbner hans ubetydelige skikkelse til en boblende mængde af erfaringer og synspunkter, der udgør resten af Holbergs store erindringsessay. Den stilfærdigt gennemførte selvironi, der klinger igennem hele dit 10-bens erindringsværk om Ib Nielsen fra Horsens, har mildt sagt også åbnet for sluserne i fortællingen om en rejse, der i første omgang førte helten så langt som fra Horsens til Vesterhavet, men senere i værket kunne han jo altså vende hjem fra Israel med største ære. Skønt der således kunne være alt muligt grund til at tildele dig Holberg-medaljen for skildringen af denne i verdenshistorisk perspektiv ret prunkløse helt, så er det dog din seneste roman, Klovnens Rejse, der i dag specielt pådrager dig alle rigtige heltes symbol, en medalje. Som sagt, det komiske skal behandles med alvor. Det synes vi i Holberg-medaljens komité også, at du har gjort. Det vil selvfølgelig sige med den alvor, der tilkommer det komiske. Når den store europæiske romantradition åbnes og på en måde straks fuldendes med Rabelais, Gargantua, Pantagruel og med Cervantes og Quixote, så beror det på, at begge disse værker med største alvor er skrevet komisk. Russeren Bakhtin har med sit begreb om karnevalet vist komikken som en uudslukkelig modsang til alle tyranner. Og Milan Kundera er gået så langsomt til at hævde, at man intet sted i den europæiske verden finder et spejl, der gengiver den menneskelige virkelighed så omfattende og så erfaringsnært, som romanen gør det. Ingen videnskabelig genre, hvor nøjeregnende og vidskuende det er, kan afbilde vores livsverden med tilsvarende bredde og dybde. Romanen er hverdagslivets videnskab. Så det er en meget lang tradition, din klovneroman hører ind i, og ind i den her lysende, geniale komikere, som klovnene Grock, Charlie Rivel, Chaplin, Marcel Marceau og Dario Fo, navne, som blot vil nævnes, får det til at klukke lovende i ens mave. For der er der sket så for så mange andre, at komikken har åbnet et rum for myldrende og smittende indfaldsrigdom, hvad der jo også må til, hvis man skal afspejle et cirkusliv af 116 års varighed, og dette liv på sin side afspejle hele det grusomme 1900-tal. I dagbogsformens frisatte associationsforløb gennemvandrer din klovn alle livets bugtede linjer, måske ikke helt så krummeluret som i Sterns Tristram Shandy, men dog med alle de måske lidt stilbenede tankespring, som en småsenil gamling har licens til, og her tænker jeg på klovnen. Årtiernes kronologiske tidsinddeling afstedkommer en vis orden i forløbet. De mange anekdoter og erindrede situationer samler sig i, i begivenhedsklynger, og et enkelt sted bliver fortællingen
klassisk streng i sin spændingsopbygning, nemlig den rejsende klovn, som undercover-agent i verdenskrigen har et tilsyneladende uskyldigt alibi for at gennemføre en farlig mission imod tyskerne. Men din klovnebog har store temperamentsudsving. Den er slendrende, som når man går tur i en interessant egen. Man standser op, hvor der er noget at iagttage, noget at undersøge, gør sig sine tanker ved det, og lad dem forme sig, så længe de har fremdrift i sig. Dette åbner for fremstillingens byer af sanser og dens mange refleksioner. Klovnen, der naturligvis også er forfatteren med rød næse på, udvikler en hel teori om sin særlige cirkusmetier, sin klodsede fremtoning og sin mesterlige beherskelse af klodsetheden. Der er utallige gode numre i din roman. Fra en masse forskellige steder i romanen kunne man samle en hel og stor afhandling om klovneriets mesterlære. Men hvorfor skulle man egentlig det, når overvejelserne går så meget friere på de steder, hvor de ved egen kraft blomstrer frem i forløbet? Jeg tror, at du i mange år har brugt komikkens gavmilde og lidt uforudsigelige kilder i dit frodigt flydende forfatterskab. Du har våget at give slip på den stramme styring for at kunne slippe noget andet løs. Men jeg tror også, at du med klovnens rejse har fundet en form, der åbner for analysen af dine egne kilder. Hvis man har kræfter til det, så er det morsomt at læse dit, skal vi kalde det, veludviklede forfatterskab baglæns i lyset af disse melankolske og ofte meget morsomme klovnerier. Den roman samler dig selv og mildt sagt en hel del mere op bag ved svingen og virtuoseriet. Under læsningen bliver man aldrig helt overbevist om, at din hovedperson faktisk er den verdensklovn, han selv påstår at være. Han er egentlig det eneste vidne på det selv, og han er jo ikke fri for professionel jalousi i sin portrættering af rivalerne. Men romanen er, som en vigtig roman bør være, så meget på én gang. Den er morsom, interessant, klog, fuld af levende portrætter, naturindtryk, vejrlig og belysninger. Den er hjertelig og kærlig, og den er ærlig i sin sorgfulde selvforståelse, med en grundtone af ensomhed, sådan som et menneske på 116 år vel må være det på sit plejehjem, hvor de andre hele tiden bliver taget af døden, før man selv bliver hentet. Henning, vi vil helst ikke have dig hentet mange år endnu. Du har jo trods alt også 42 gode år til gode, før du når klovnens alder. Det har vi ikke ventet på, for hvem ved, om vi selv følger med så længe. Derfor er det jo en stor glæde, at jeg i dette øjeblik kan overrække Holberg-medaljen for året 2000. Den har jeg i 3 kopier, fordi jeg var bange for, at den skulle blive væk.
En hjertelig tak til Erik for de smukke ord, der begrunder valget. Tak også til Holberg-komiteen, og tak til alle fremmødte i dag. Jeg er meget beæret, jeg er også meget overrasket. Og godt nok har jeg en livlig fantasi, men jeg havde ikke i den vildeste del af den forestillet mig, at Klovnens rejse kun få uger efter udgivelsen betød, at jeg blev årets modtager af Holberg-medaljen. Jeg har levet længe sammen med den oldgamle klovn, bibliotekaren og forfatteren Albert Palopoli. Og jeg kan næsten have det sådan, at det er ham, den tilsyneladende evige bajas, der har fået medaljen. Måske står mit navn på bogen, men det er Albert, som dybest set og på næsten hemmelig vis er den egentlige fortæller. Det er i grunden ganske forunderligt, at jeg for kun få måneder siden på et tidspunkt, hvor bogen knap var færdig, stod sammen med min kone Hanne og nogle parisiske venner, Tristan og Sarah, betragtede floden Yonne. Vennerne havde købt en slags kombination af sommerhus og atelier i den lille landsby Tassy ved floden, og jeg kunne nu fortælle, at den danske Molière for 300 år siden havde sejlet forbi lige derude sammen med sin tjener. De skulle fra Paris til Auxerre, hvor de forlod skibet for at rejse videre på anden vis fra denne vestlige del af det skønne Bourgogne til den sydøstlige til Chalon-sur-Saône. Måske havde de for en tid fået nok af Paris, for den lille og mere lærte mand, der havde så umådeligt megen sans for menneskelig forrygthed og dens tragikomiske manier, skulle hver dag gå fra sit logi og videre til Sorbonne. Han var nødt til at passere Rue Monge, der dengang var stinkende fyldt med luder og lommetyve og det, der var værre. Tjeneren har givetvis forsvaret ham mod disse nærgående personligheder. Nu var det nok. Nu ville de ud mod syd gennem Bourgognes fortryllede landskab. Og det var for øvrigt også lige her, tæt på det sted, hvor vi stod, i en anden lille flodby, Choigny, at Albert Palopoli viste mig familiens løver. Dem så jeg sandelig med egne øjne. Jeg så aber, kameler, spyttende lamaer og sære menneskelige eksistenser blandt det farende folk. Og sådan bevæger historierne sig som flodvand og drejer rundt om hinanden, rundt og rundt i større og mindre virvler. Det er forunderligt. Jo, det er et privilegium at få lov til at fortælle, og det er en sand begunstigelse, hvis andre sætter pris på det, der fortælles. Og nu i dag knyttes Albert og Ludvigs historie sammen på denne helt særlige måde. Tilsyneladende hverken vil eller kan Albert Palopoli dø. Han skriver til sidst, også jeg skal sove. Jeg skal sove her i Odense. Men der er ingen, der læser for mig, skønt jeg føler mig som et gammelt barn, der gerne vil høre den aller sidste historie. Også jeg ønsker smukke drømme. Det er det utroligste. Jeg er jo ikke død. Jeg fortsætter. Jeg skriver. Jeg sætter næsen på. Albert vil ikke dø, før han dør. Han vil leve fuldt ud, indtil han dør. Når han har det på den måde, er det efter hans egen mening, fordi han ikke interesserer sig for døden. Det siger han til sin ven, den pensionerede præst Rasmus, som også er på plejehjem ved Odense Å, og som forarvet reagerer ved at påstå, at sådan kan man ikke tale. Men sådan taler Albert Palopoli ikke desto mindre, når han er i det humør. Sker det alligevel, at vi ikke længere kan sætte næsen på, at vi derimod skal banke på den sidste dør, så lad os sige med bejleren Antonius, da han i begyndelsen af den politiske kampsløber banker på en meget vigtig dør og åbner for hele komedien. Frisk mod Anton. Til han har jo hørt noget om, at Mester Hermann er blevet kuriøsk på nogen tid. Men Antonius gør mere end at friske op på sit mod. Han tager sin halsklude af og binder den om igen. Han tager en kamp op af lommen og kæmmer sit hår. Børster sine sko, så er han klar. Det vil vi hver især tænke lidt over. Hvordan bliver man i grunden klar? Eriks ord om klovnens sind, som jeg nok alligevel må indrømme
lykkeligste. For mig de lykkeligste. Der er blevet knyttet til min nu snart 50-årige forfatterskab. Og hvor det dog glæder mig, at de falder i denne ende af den lange rejse. Tak for det. Loven hedder inde bag ved næsen, Brian. Og man må gerne tale til ham, og han kan vist ovenikøbet tale dansk, så vidt jeg ved. Men tak til ham. Tak til Bent og til Annette, som har bistået med lidt scenografi her. Og så i øvrigt er der ordet frit, og man kan tale for sig af, hvad der står på bordet her foran os. Mine børns penge til Matador vil jeg lige samle op igen. Værsgo. Hold da op. Ja, den er tung. Jo. Det her er patent, hvis det kommer i vanskelighed. Ja da. Tina har sagt, så siger Nå, ja, selvfølgelig. så siger den næste. Jeg gik også i gang med